Okay, boys, nu skal I lytte her en gang. Klokken er legit vanvittigt meget lort om natten. Så jeg skal først få snakke lidt lavt, fordi kæresten ikke er noget svar ved siden af. Men jeg var sådan lidt... Jeg har lyst til at åbne nogle pakker, så prøv at se, vi har altså gemt 26 i alt, hvor der er lidt, lidt spicy indimellem. Så lad os prøve at tage et kig på noget af det. Vi har lidt, ja, standard, ikke noget sindssygt der. Det bliver lidt bedre og bedre, kommer op i nogle højere ratings og så videre. Så ender vi faktisk med nogle helt spændende pakker lige pludselig. Vi har den her 2 sjældne gange 85 plus, 2 sjældne gange 82 plus, 10 sjældne gange 83 plus. Og så har vi faktisk også, vi har jo bare den her beat Holland pakke, jeg har ikke gjort med nu, whatever. Men så har vi altså også den her, mine damer, er en super featured icon, som enten er normal icon eller Centurion. Det bliver fuldstændig crazy, men inden vi faktisk hopper helt derind, så har vi også det her. Jeg har også lavet den her, en ud af tre spillere fra Team of the Week 1-12, som er minimum 83 plus, og det bliver officielt det første, vi skal gøre. Vi kan ikke komme videre, før vi gør det her, så lad os bare se. Om vi bliver skammet, kom med det, EA, please, giv os et eller andet godt OB. Vi får faktisk en sjov, vi ville have kvartet Scalia, og den der aldrig bare sagde, det er så okay ud. Okay, der faktisk low-key nogle ret decent muligheder her. Der er nok ikke rigtig nogen af dem, jeg kommer til at bruge anyways, men jeg vil sige, det faktum, at vi egentlig bare får en spiller, vi kan altså en informspiller, vi kan smage ind i en SBC, fordi informs basically går for en... ret stor, ret mange coins lige pt. Jeg tror, altså basically alle de her, sådan længe vi er oppe i sådan 6-87, så vi er oppe i en 40-50k eller sådan noget. Så jeg tror faktisk bare, vi tager Kvartas Gilia, ikke fordi jeg nogensinde kommer til at bruge ham, men han er den højeste rated, og så kan vi bruge ham til at smide ham ind i en SBC på et andet tidspunkt. Så ved du hvad, det er faktisk slet ikke så skidt at all. Men ja, så har vi altså også de her pakker, vi sådan set bare skal jern igennem, indtil vi kommer til nogle lidt bedre. Så ja, lad os bare komme i gang. Hey, du der! Ja! Jeg taler lige præcis til dig. Kunne du godt tænke dig at vinde billetter til denne sæsons Champions League finale? Hvis du kunne, så lyt med her engang. Det er nemlig sådan, at PlayStation lige pt. Afholder deres helt egen FC24 turnering. I løbet af 2 uger her i november og 2 uger i december, der kan du kvalificere dig til den danske finale, som skal spilles i januar. De 2 bedste spillere i Danmark vinder hver især en plads i den nordiske finale. Vinderen af den nordiske finale vinder en plads i den internationale finale på Etihad Stadium i Manchester. Og skulle man ende med at gå så langt og vinde hele skidtet, jamen så vinder du altså intet mindre end 2500 euro. Og altså ikke mindst hele 2 billetter til Champions League-finalen, som skal spilles i London næste år. Måden du deltager på er også super simpel. Du finder bare FC24 inde på din PlayStation, så scroller du ned en gang, indtil du finder kommende turneringer, og så skal du deltage i de her JK FIFA Cup turneringer. Som I kan se, så er der en masse at vælge imellem hele tiden. Du kan deltage i de her online kvalifikationer lige så mange gange du har lyst til. Der er ikke nogen begrænsninger på det. Så skulle det ikke lykkes at kvalificere dig første gang, jamen så prøver du bare igen. I trykker bare deltage, og så skal I sådan set bare sidde klar på det tidspunkt, I nu har valgt at deltage i, og så skal I egentlig bare spille nogle kampe. Du kan deltage fra den 13. til den 19. november, fra den 20. til den 26. november, fra den 4. december til 10. december, og fra den 18. december til den 24. december. Og det er så vigtigt at pointere, at der ikke nogen professionelle spillere tilladt i det her, så du skal ikke være bange for, når du tilmelder dig, at du ender med at møde en eller anden professionel spiller, du bare bliver kørt rundt af. Læg i øvrigt også mærke til, at der er mange andre fede præmier, ikke kun til første og anden pladsen. Du kan også vinde præmiepenge egentlig bare ved at nå okay langt i turneringen, så det er et forsøg værd ligegyldigt hvad. Jeg håber selvfølgelig at se så mange af jer som muligt deltage i de her turneringer her. Tusind tak til PlayStation for at sponsorere den her video her, og med det sagt, så skal vi selvfølgelig bare tilbage til videoen. Okay, vi får en brasiliansk centerback her. Vi tager sgu en Gabriel, tror jeg da. Er det en FIFA rated Gabriel? Det er det da. Not bad. Det er den højeste rated, jeg har fået indtil videre. Og ja, er han egentlig ikke også untradeable? Det er han sgu. Okay, vi bliver fået 3x80 rated i samme pakke. Ja tak. Det kan vi absolut ikke tillade os at klage over i hvert fald. Fordi det skal lige sige, ja, det er meget fint. Vi hygger os sådan lidt, og jeg har lavet en masse de her SBC'er og så videre. Pakker, der bare skal åbnes. Min klub er så basically også bare blevet totalt tømt ud på grund af det. Så jeg har det sådan, at give os en masse af de her FIFA-3-FIFA spillere, fordi jeg synes godt, jeg har legit sådan en helvedes masse 788 og sådan der omkring plus liggende. Og så har jeg bare sådan en kæmpe hul, og så kommer vi ned til 82 rated spillere. Så
Ja, så vi vil faktisk gerne have nogle flere af dem, så sikkert den der Gabriel var en god start i hvert fald. Vi tager en portugiser, højre midt, hvis det er Jormario, bro. Jeg fik ham videre i pakken før, som vi så, og I shit you not, vi fik ham også i pakken før det, som jeg så ikke har taget ved i videoen her, så... Okay, det var så rigtig, rigtig elendigt lige pludselig. Bro, sådan legit, klokken er lidt i 4, og min hjerne er bare ristet. Altså, og det, jeg prøver for, at der kommer en hype her. Er det kan... Ja, det værste er så, det har jeg heller ikke taget med. Men for sådan to pakker siden fik jeg Callum Wilson. Så, ja, okay, det går rigtig godt. Da i hvert fald, altså jeg vil sige, hvis jeg er i hvert fald i søren i forvejen, så de her pakker lige for mig i hvert fald ikke op af stolen eller noget som helst. I'm sorry, jeg heller ikke lige kan lyde mere hype, end det er. Det er som sagt bare en blanding af, jeg kan ikke snakke der lige højt, men legit, jeg er også bare så smadret, men jeg vil bare lige pludselig sådan lidt, den her vi skal simpelthen have, vi skal have en video, min damer her, og den skal bare ud. Og jeg havde lyst til at åbne nogle packs, så jeg tænkte, at vi gør det sgu. Vi fyrer nogle packs, så vi får faktisk en syg det her. Det ser ret lunt ud, men ellers var der ikke noget specielt over det. Belgisk angriber fra Roma, er det Lagaka? Og er han 4-fish rated? Kom med det, show it to me. Han er 4-fish rated, ja tak. Vi har legit fået sådan en milliard 4-fish rated allerede indtil videre. Dog var der ikke nogen andre i den her pakke sammen med, men det igen, det er så fint. Altså hvis vi lige kan få lige replenished, fucking nok jeg ikke finder at snakke, replenished en lille smule, så er det det vi gør. Yeah, I'll take it. Og noget jeg også vil take, det er at jeg har fucking 69.769 coins. 2 gange 69, very nice. Er det en elendig joke? Ja, det er det. Men humoren rækker sgu ikke til mere. Lige pt. I'm sorry. Vi tager den næste pakke. Vi får faktisk en spansk venstre wing for Barca. Jeg skulle til at sige, det må næsten være fra kvindeholdet. Og så er hun ikke engang særlig højt rated. Bro, alle der spiller højt rated ud over dem, man pakker. Goddammit. Hvad tager vi her? Nå, venter, det er det lige bare så dårligst. For fuck's sake. Jeg elsker, hvordan de har været en del af FIFA i 100 år. Jeg bliver stadig scammed hver gang. Jeg bliver stadig trolled. Det er selvfølgelig bare en Libertadores spiller. Jeg tænkte lige en inform, eller en sej inform, eller special card, eller sådan noget der. For helvede. Det, eller jo, special card. Det er jo TNT special card crouch. Det fucker. Jeg har ikke energi til det der lige nu. Drop det. Lad være med det. Jeg har til gengæld energi til, at vi får nogle flere packs smidt i vores ansigt. Er det en Caicedo? Det er det da. Han passer jo godt ind på Chelsea, på mit Chelsea first under team, som er totalt en ting, jeg slet ikke har lavet. Jeg siger bare, den ting, jeg vil gøre, at jeg har sagt i en par måneder efterhånden, at det sker ikke rigtigt. Okay, det bliver lidt bedre nu. Har vi det mindste nogle pakker, hvor der er lidt sådan garanteret plus ratings, så vi kunne håbe, det gør det en lille smule bedre. Hvem tager vi her? Ja, det er dog ikke en særlig god start. Det er Luis Alberto. Ved du hvad? Okay, jeg troede faktisk, han var lavere end 4-fish. Han er sgu 4-fish rated. Så er det egentlig okay. Igen, det er dem, vi søger. Stikker de der 3-4 visuelle spillere, så er jeg meget, meget, meget tilfreds faktisk. 85 og 86 kan også godt gå an. Men alt udenom. Glem det. Er det en Lukaku igen? Det er der selvfølgelig en Lukaku igen. Så håber jeg satanæs med, at han er tradable. Er han det? Hold kæft for det lunt. Okay, det kører jo sådan med klatten lige pt. Altså. Hold da op. Vi tager, okay, hvad skal jeg sige, lige gør status over, hvad vi har. Lad os lige få den her ud af verden. Lad os se, hvad får vi? En Beach Holland, mine damer og herrer. Norsk angriber fra Man City, who could it be? Det er selvfølgelig Beach Holland. Jeg har ingen idé om, hvad fuck det er, det går ud på. Er det ikke noget med, er det fordi han, altså jeg vil sige, kortdesign er fucking fedt, og legit hans altså sådan animation, det der i baggrunden, altså de der blå og guldfarver, det smuk kombo. Det kan noget. Altså, I guess det er en promo, hvor hvad det gør, man skal spille nogle kampe med ham eller sådan noget. Ja, han ryger nok bare ind i en SPC. Oh my god, jeg skippede din fucking walkout. God damn it. Jeg så det tyske flag, for jeg der følger med i pack-opening i sådan her. Jeg får tysk flag. Sådan. Halvdelen af gangene, føler jeg. Legit, jeg føler no joke, halvdelen af Packers kommer frem med tysk flag. Så der kom tysk flag, så tænker jeg, det er jo bare Hummels, eller Syle, eller ham der andre, som vi har fået en milliard gange efterhånden. Det var så lige en underfish, var det Kimmich? Let's fucking go. Det var pisse lunt stadigvæk. I'll take it.
20 kurs, jeg går han for, heller ikke flere ting, man sælger ham, man skal bare smage sig ind i SBC, så vi kan lave noget med content, let's fucking go. Og det var legit bare, grund til, at jeg også skippede den, det var fordi, det var en elendig pack. Det var sådan en pakke med, hvad, 6 spillere, og det var, jeg kan ikke engang huske, vi har lige set den, men det var den 2 guld, 2 sølv og 2 bronze eller sådan noget. Elendig pakke, så jeg tænkte, den skal bare overstås, så ligger der så bare lige en 88 for det Kimmich ind i, det var jo ikke så dumt igen. Men nu er vi så noget her til, vi basically kun har sådan gode pakker tilbage, eller og så alligevel, vi har den her, okay, ja, vi har ikke god pakke, lad os lige få den af vejen. Hvad tager vi? Brasiliansk centerback. Godet pakke det der, bro. Vanvittig pakke. Glem alt, jeg sagde. My man, Thiago Silva. Legend. Kæmpe legend. Det var en fantastisk pakke, det der. Problemet er bare, at jeg har ham i låst i forvejen. Faktisk vildt nok, vi får en 4-4 rated ud. Vi har ham ikke som låst i forvejen. Let's fucking go. Som jeg skulle til at sige, vildt nok, vi får en 4-4 rated i en minimum 75 rating pakke. Det kan man ikke klage over. Men så har vi altså så den her sjældent gulespiller gange 3. Jeg har åbnet en del af dem, aldrig fået noget godt. Og det ligner det altså, det fortsætter med at være tilfældet i den her, desværre. Hvad er det, en Molina? Ja, det er det. Okay, det bliver bedre og bedre nu. Vi tager den her 2x82+. Vi fik en spiller, der var meget over ratingen sidste gang. Og den her gang tager vi... for fuck's sake, jeg troede faktisk lige, det var en Rafael Leão. Fuck, man, det havde været lunt. Og så ja, som jeg skulle til at sige før, vi havde legit lige... en pakke, hvor vi havde en 75 guaranteed, så får vi bare en 4 fish rated. Altså legit 9 ratings over. Og så får vi så den her, ja, 2x82, altså får vi 2x82. Jeg tror lige, det var en Leão. En 6 fish rated, den har nemlig ligget, den har ligget rigtig, rigtig godt i klubben at få ham. Men sådan skulle det ikke være. Sådan skulle det ikke være. Vi gemmer det i klubben, vi fortsætter i stedet for 3 pakker tilbage. Vi har den her nu. Hvis jeg får fodret sådan 2x85, det magter jeg simpelthen ikke. Vi får en special card, dog. What is this? Er det en Radio Act? Oh shit, det er fra den nye promo, mine damer og herrer, som jeg ikke engang aner, hvad hedder. Jeg har ingen idé om, jeg har ikke fulgt med i FIFA de sidste 2 uger. Ultimate Dynasty. 86 rated i Naki Williams, eller Ultimate Dynasty, så er det i hvert fald på dansk. Jeg går ud fra det direkte oversat. Fuck, hvor lunt. Okay, så kan vi lige sådan respect det faktum, at jeg pakkede en... Hvad fanden var det hed, den der Fronen Thunder eller andet, Thunderstruck hed den, ja, selvfølgelig, shout out to AC/DC. Thunderstruck, jeg pakkede et promo card, imens promoen var i gang, fra en helt almindelig pakke, hvor jeg ikke sådan var garanteret at få, altså promokortet, kan man sige. Så gør jeg det samme sidste uge med Radioactive, og nu har jeg gjort det med Ultimate Dynasty. Det er back to back, det er fandme lunt. Og hans kort, altså, det ved jeg ikke, altså, man kan sige, sådan ratingsmæssigt får vi en 85 og en 86. Og det er jo elendigt i forhold til det 2x85+. Jeg aner ikke, hvad han går simpelthen ikke engang for noget, okay. Men det er ellers okay, lunt ud det kort der, Frost har skilt sig sådan noget også. Jeg aner ikke, hvad det her Ultimate Dynasty går ud på. Jeg har legit ingen idé. No clue. Men det er da ret cool, det er en fed animation. Fede farver og så videre, det kan vi lide. Og så har vi altså 2 pakker tilbage, og det er basically sådan de 2 big ones. Den her, den åbnede jeg et hav af tidligere, hvor jeg fik noget rigtig, rigtig godt i. Så lad os håbe, at I har tænkt sig for Kalos. Igen, lad os se, hvad der kommer frem. Først og fremmest, ikke noget promo card, og det er tysk, og det er en CM. Who is this? Det er lige en Goretzka. Damn, 85 rated. Det var fandme elendigt. Det var satme elendigt. Hold F, hvor var det ringet. Hvad 10 spillere, der er alle sammen med minimum 83+. Og det højeste IA, de kan præstere, det er én spiller, der er... Ja, det er legit én spiller. Én spiller, der er over 84. Vi har så en masse 84, må man indrømme op. Jeg vil faktisk sige... Jeg tror, jeg skulle sige det her. Men det her, det er det bedste kort, vi har fået. Han er inform. Han går for de der minimum 40k. Alle informspillere går for sådan... omkring 7-38k eller sådan noget, kan du måske snipe dem til. De går for de der cirka 40k. Så jeg vil faktisk sige, det er faktisk en virkelig god pakke. Der er faktisk meget få spillere, der har været der højere værdi, sådan, som ikke er en sådan 20 promokart eller sådan noget. I forhold til den 3-4-rated inform, I'll take it. Og så får vi Santiago Silva igen. Den her gang, der er han så låst i klubben i forvejen. Sådan er det. Men det hjælper det lidt på, at vi får den der inform, det er det værd at indrømme, men...
Ja, det var sagt med en skuffende pakke. Det var ikke noget lige frem at råbe hurra for, og jeg har heller ikke de store forventninger til den sidste pakke, vi skal ind til her. En enten standard eller Centurion Icon-spiller, som er minimum 87 i rating. Skal vi ikke bare få åbnet den? Og lad os se, om vi ikke kan få et eller andet godt. Er det en dansk keeper? Er det Peter Schmeichel? Det er faktisk Peter Schmeichel. Som en EFI rated. Jeg aner ikke, om det er godt. Footbin siger 192k. Så det er faktisk rimelig godt. Også fordi, der er en SBC ude med ham. Eller jeg ved ikke, om den stadig er ude med. Den har i hvert fald været der. Sat med heldigt. Jeg har ikke jo lavet den SBC. Over hvis jeg havde lavet den. Og så havde fået Schmeichel nu. Men han går på 192k. I guess, det kunne have været meget værd. Ja, det, trust me, jeg har åbnet en masse af de icon-packs. Jeg ved, det kunne have været 20 gange værre. Så, Nipish Riddle Kasper Schmeichel, det er vel egentlig okay. Well, med dem og herrer, med det, så var der faktisk mere at komme efter. Jeg vil sige, overordnet set, egentlig en okay pack-åbning. Vi fik en masse af de her sådan semi-høj-rated spillere, vi rigtig, rigtig godt kan bruge. Og så vil jeg også bare sige, at vi packede legit igen. Back-to-back-to-back. Pakkede vi et special card fra den aktive promo. Og ikke nok med det, så fik vi en icon pack, som egentlig var rimelig okay. Så ja, men dem og her. Fornøjelse, som altid underholder. Jeg er ked af, at det ikke har været mega hype. Jeg skal lige ind på rolig seng lige nu. Jeg er fuldstændig kogt. Så ja, jeg synes egentlig bare, at der ikke er andet for end at sige tak for I så meget sammen. Hvis I har nødt videoen her, så smid like. Subscribe, hvis I ikke har gjort det endnu. Og ja, godnat. Vær så godt. Peace out.